Vil du have Versinger-merch? Du kan få t-shirts, hoodies, sokker, drikkedunk og meget mere. Find det på versinger.com. Husk, når du kører bil, altid have øjnene på vejen. Ellers så sker det her. Nej, Davis, jeg kom til at kigge bagud! Det er ikke altid en god idé at være forrest, når du kører race. Okay, den første, der tager de her, er blevet nødt til at køre ind i gaspatronen. Ej! Men der... Og så er det en rigtig god idé at være venner med alle, der er på vejen. Fordi ellers så ender man bare med at blive smidt ud over. Hvorfor skal vi mod det der, mand? Kør nu for sand. Hvorfor er jeg den eneste, der kører? Altså, det er bare typisk. Vi skal jo ikke... Vi skal jo... Det skal være ordentligt. Hvad er det, man skal lande mod? Nej, hvor er den lille gule? Den gule, selvfølgelig. Alt, der er gule, det er godt, jo. Shumi, vi tager den blå, Du lander der, og så bøffer jeg dig ud. Nå, den bremser. Jeg bliver der. Hvorfor tager I sikkert et point? Tre point er mindst lige så sikker, mand. Fair nok. Okay, fem eller bust? Jeg kører efter femmeren her. Overvej lige ikke at gå efter femmeren. Jeg tror, jeg gjorde det for sent her. Hvordan kommer du så langt? Hvad? Dommer? Okay, jeg når ikke engang derhen. Jeg hoppede lige inden. Jeg tror, jeg tager fireren. Ja, jo, hop også. Jeg går efter treeren. Hvem kan man hoppe? Åh, no. Kommer heller ikke engang med. Åh, no. Ej, so close over. På en femmer. Nej, jeg får den. Nej, jeg lander på den. Nej. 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 Du er faktisk lidt dårlig. Jo, men jeg skulle ikke vide, nej! Jeg var dårlig. Nej! Hvorfor er det så svært det at starte med? Altså, hvad kunne vi lige få noget i vores sværhedsgrad? Hold nu op. Det var da tidligt, du røg, Sange. Kan vi lande den? Kom nu! Jeg tager den femmer nu. Kom nu! Hvad? What? Jeg fløj ud af mappet? Åh, Davis går efter femmeren, han klarer den ikke. Hvem er det, der ved at klare femmeren der? No, Jesper! Nej. Ups! Okay, så laver man salto. Fantastisk sat af, det her. Bare hop fra starten af, så svæver man den rigtig langt. Jeg ved det ikke helt. Skal jeg tage... Jeg får ikke femmeren. Men jeg kan godt tage treeren, tror jeg. Ja, jeg kan godt også få treeren. Prøv at lade være med at køre ned og rampe, og så bare hop fra start. Nej. Man er fucking højt op. Holy shit, det er morfar 5 minutter her, jeg er ude i. Hvem er det, der har femmeren? Nej! Kom igen, femmer. Ej, men skal jeg tage femmeren? Den er der. Den er hjemme. Er du sikker? 100. Du sikker? Jeg har aldrig fejlet femmeren i mit liv. Men det er jo heller aldrig gjort det. Tag, den er fejlet, den der. Den er fejlet. Det var altså overshot, det der. Okay, jeg lander på træerne nu. Jeg tager bare sikkert 3 point. Oh my god, jeg bliver nødt til at tage. Jeg har femmeren. Nej, jeg er så dårlig. Kom, nej. Oh. Vi står. Oh, nej, nu crasher det igen. Ja. Det her, det fungerer ikke. Oh, jeg glemmer at køre. Nej. Danis glemmer at køre. Nej, det var, jeg fik bare ikke speed boost. Hvor er Versinger? Hvem var det? Okay, hvem var sort? Skal... Nej! Jeg så bare en gul vikøne, sorry. Det var ikke noget personligt. Det siger du. Altså, det er du på listen nu. Okay. Køne, det her. Hvad har du tænkt dig at sætte banden på listen nu, eller hvad, Køne? Ja, men jeg er selv på listen. Rolig nu. Du er stadig med. Skubber dig ikke helt ud. Hvem er det, der kører? Ja, lige præcis. Fuck ham op. Jeg kommer her. Hævnen! Nej. Jeg troede, jeg kunne tage ham i, mens han var stadig i luften. Så kunne jeg fælde ham ud. Ej, hvor den er bilen langsom, altså. Hvad fanden er det, I har valgt? Jo, det her. Hvem er det, der ligger her? Det er Sakke. Hej, Sakke. Det var nok mig, som du bare tordner ind i, altså. Ja, undskyld. Ja, men det var da bedre, end jeg kørte ud, tænkte jeg. Det er faktisk så sandt, som det er sagt. Men hvorfor er du så hurtig, den der? Ingen idé. Hvem er det, Køne kører ud der? Det er fordi, det er bimse, så må man godt. Jeg lander lige på dig, bimse. Hvad er det for en takling? Hvad, Kønne? Kønne, du stopper os begge to, din idiot! Hvad er det for en self-dis... Det var hævn! Ja, det er færdigt, Hæ? Okay, tvivl. Wow, Nufi. Jeg var slet ikke i samme mindset. Jeg ved godt, den var måske lidt... Jeg var ikke i samme... Jamen, jeg var ikke i det mindset på nogen måde. Det er altid worth at lave salto. Jeg takker Bimse. Bimse, du er så højt op på listen, at du slet ikke gør noget der. Ej, det var en dårlig landing, jeg fik der. Kønne, vi må holde sammen på nogle kønne kriger, uden til. Nå, Kønne, det fungerede for dig at lave den bremsning der, fordi Davis kom lige bagefter, og så besluttede Nufi sig også lige for samtidig. Så det var den 3, jeg lige fik i træk. Gå efter Kønne, alle sammen. Gå efter Kønne.
Det er en pæn bil, det her. Ja, den er sej. Den er mega kyl. Den sneer det. Det er glat. Ej, hvor hyggeligt. Der, der mangler godt. De her snemaps. Åh, oh, det er fedt, det her. Så er du sgu frem med sprosen. Yeah! Hvad, dommer? Ej, det er en ordentlig bil. Jeg ved ikke. Ej, hvor er det Beyblade på. Jeg laver skildpadden. Åh, der er boost på. Der er mission. Du skal ikke køre direkte ind i den. Du skal køre med en vinkel. Hvad? Ej, der kan I dreje det. Ret mig lige op, tak. Ja, tak. Op på siden, op på siden, ja! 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 Oh my god, en overhaling! Det er jo bobsledet løb, det her! Hvad er det, jeg hopper der? Vi skal op på siden! Det er jo bare en overhalet. Totalt meget. Ja, jeg er ved at indhente dig nu. Nej. Åh, oh, men David, hvor jeg? Ej, hallo, mand. Jeg kan ikke få noget med fart på. Her i dag. Åh, hvorfor skal det være sne? Så meget sne, mand. Åh, du booster mig lige. Åh, jeg hælder mig over på den anden. Jeg er meget jævlig. Men jeg tror også, det er de her biler sne. Jeg tror ikke, sne er så nederen, er det det? Nej, den drejer ikke godt, den bil her. Jo, det er perfekt. Den svinger lidt. Oh, Værsinger, Værsinger, Hvad er det for nogle bilbabyer, I laver der? Holy shit, noget råd. Åh, shit. Jamen, han kører på samtlige wall rides hele tiden. Jamen, det fungerer. Det er jeg er først begyndt på det her. Pass on me. Så snart vi lige kommer i nogle ordentlige biler, så ryger du ud af mappet 4 runder i sig. Du kommer bare. Nothing. Og der er vindmøller. Ja, jeg bremser ikke, Ej, jeg ved ikke, hvad der kører. Ja, Shaggy, Hvad de lavede, skal man her? Der bliver bare ved med at være vindmøller. Kom i! Så får alle lov til at lave skildpadden her. Det er det ikke, men... Shumi kører nu hurtigt for helvede, altså. Ødelæg nu bare de andre slag! Hvordan Jesper kom ud? Ja. Ej, Jesper. Skub mig! Han brugte de andre til at bremse. Skub mig! Nej, ikke det. Alle skubber hinanden. Hvad var det, der kom der til sidst? Det er et stille og roligt skub, altså. Nej, Shumi! Åh, Shumi er på vej. Jeg kønner, lad os blive ved med at køre ind i hinanden. Hvor skal vi køre? Ja, det er perfekt. Bassinger. Nej! Hvad er det her? Hurtigere, Shumi. Hvorfor spawner jeg ikke? It's not time to... Spawn nu, din f***! Okay, man kan... Ja, oh, nej. Det siger vi ikke til de andre. Vi siger ikke til de andre, man kan. Nej, vi siger ikke, man kunne bare gøre noget der. Nej. Åh. Oh. Nej, Davis, jeg kom til at kigge bagud! Nej! Jeg overvejer bare at stoppe her. Jeg har smidt det hele. Hvordan skal man nogensinde klare den? Næse. Sange! Ej, det kan bare ikke. Ej, den er lort, den der bil. Bremsregel! Åh, wow. Så er der checkpoint. Okay. Sådan klarer man den. Åh, Golden, du har så den på ryggen. Ja, det var jeg. Jeg prøvede at skulle drift rundt, så jeg bare kommer der. Nej! Okay, det er crap at køre på. Men du har smadret glasset. Yep. Base, mate. Glasset går i stykker. Okay, jeg er på rejse i månen. Ja, den der bil, den er ikke god venner med. Nej, jeg spørger den efter. Vent, skal... Åh, oh, wow, jeg gjorde det. Okay, jeg skal lige slappe af. Ud af race! No, jeg skal ikke tage alle de der om. Man kan altså ikke lide at køre på helikopter eller køre på props, det er mærkeligt. Kan man køre imellem eller over her? Okay. Jeg er stadig over den dumme ramme. Men det er, at man så har betalt vindmøllerne begge gange. Yes! Det værste er, at der er et punkt, hvor det er, at du... Nej! Var det vigtigt? Hvad er fokusen på den? Vi skal lige have ordentlig fart på her, ellers så kan vi ikke klare den her. Fanden er det også for en dårlig parkourbil, det her, altså. Ja, den er virkelig lort. Opad der, hvor skal... Okay, så man skal skubbes rundt på den her, eller skal man bare lige hurtigt tage den på bilen? Man skal bare lige hurtigt tage den på bilen. Kønne, var det også flyet ved dig? Var det halen på flyet? Jop. Ja. What? No, jeg troede bare, at du kørte på de der bagvinger der. Ja, jeg troede, jeg også sidder ikke snart om det. Hvad fuck er det her for en pis?
Hvad? Nej, hvad er det her? Vi skal køre på klokken. Så kønne, vi kørte faktisk bare direkte ud overfor. Ja, sådan det her med... Det giver rigtig god mening. Tricket er at køre på bagsiden af dem. Og hvorfor er det her så nemt til næste checkpoint, når det andet det var så uendeligt? Ja, jeg ved det ikke. Åh, hey, sej. Der skal fart på. Der skal nemlig fart på. Hvad skal der på? Fart på. Skubber du mig? No, var det dumt? Nej, jeg kommer også lige til at... Jeg prøver at tage den lidt for hurtigt, den der. Fuck, jeg kan godt. Nu er den der. Må du at bøffe mig, Jesper? Nej, jeg prøvede at bremse. Jeg kunne se det respawn, men så løb bremse helt ned, men så havde jeg ud. Hvad det? Nej, okay. Lad os det næste efter det her, det er jo forfærdeligt. Nej. Nu skal du bare se, hvordan man klarer den. Ikke blokere. Så godt klaret. Fantastisk klaret. Hvad er det her? Ej, helikopterne, den one-shotter jeg. Ja, men det er jo heller ikke det der problem. Åh, vi kan nok ikke være to. Undskyld, Jesper. Undskyld, Jesper. Jeg prøver at bakke. Undskyld. Altså, hvordan fuck? Han acer bare den nu. Holy shit, det er nemt. Okay, jeg lander i vandet. Ja. Nej, det gør jeg ikke. Det er jo ikke face to face. Nej, det er ikke. Det tror jeg altså heller ikke, det var. Der stod ikke face to face. Det er face. Der stod face to face. Det gjorde der ikke hos mig. Så kan man sætte de der røde der. Hvem er det der? Nej, det er en strategisk sidste plads. Jeg bliver skubbet bagfra. Okay, jeg bakker bare nu. Jeg tager en strategisk første plads. Den er red truck, det er sådan. Den er så cute. Oh, den er lille og cute. Wait, jeg taber en hver. Det er fucking raketbil, det her. No, jeg så fast. Hvorfor skal I da skrive mig? Oh, nej. Hvorfor skal vi imod det der, mand? Jeg kan overtage dig. Kom hurtigt, din lorte hurtigt. Nej, tak. Nej. Jesper. Nej. Nej, Shumi. Ja, bus. Åh, tak, bus. Nej, Bimsen! Davis! Davis, jeg stager der bil! Nej, Bimsen! Og Golden er kommet forbi, jo. Jeg kæmper rundt om hjørnet. Husk Wango. Det ligner, jeg skubber. Okay, jeg giver op. Jeg går i bad, hej. Du trænger også. Ej, busk Wango. Oh, man, man. Oh, der er sikkert. Ja. Oh, my god, yes. Holy shit, der får jeg altså lige mit flikker, jeg bestilte der. Ja, hvad er der? Kønne, skal du i mål, eller skal du? Jamen, der er lige det der, de driller lidt. Der var lige nogle træer på vejen. Ja, de har det, de er lidt serende. Åh, jeg når der ikke engang. Der spillede den sidst. Jamen, jeg blev sådan kicked, eller ikke kicked, jeg røg med server connection. Jeg går lige værsninger, og mig, vi mindst ikke har reklamer. Kom, Damis, vi har den. Vi vil ikke reklamere for produktet, uden at vi har betalt mig. Vi skal stoppe her. Jeg lander på en. Nej, what? Jeg flyver over. Hey, hvem er det land? Oh my god. Der laver vi altså lige en dobbeltdækker dune der. Jeg fik ikke i et pointet. Det altså... Saki, jeg bremser ikke. Det første stykke... Det gør jeg heller ikke. Jeg bremser. Okay, jeg bremser måske lidt. Jeg bremser ikke. Det første stykke tog meget længere tid sidst, vil jeg godt sige. Jamen, det gjorde det. Kom, jeg skulle... Shumi, brems mig! Hvad? Nej. Det er ikke højre. Det er højre. Jeg... Det er højre. Det er bare sjovende, jeg prøver før til at køre ud over. Ja. Altså, en gang færre nok. To gange, så... Det er da ikke svært at se, det der hul der. What? Hvordan kan I være overrasket over det? Hvem var det? Det var mig. Jamen, jeg skal lige... Øj, Shumi, du må ikke køre langsomt her. Den skal bare sendes. Det skal jeg aldrig sagt. For nu er du i vejen for mig. Det er nogle vilde ramper, det her. Okay. Højt dig. No. Jeg skal lige vente. Don't. Jeg skal lige træppe. Do not. Kønne. Bare tilbage. Jeg tager grønnen. Yes! Den var... Go! Den ventede lang tid. Ja. Ja, men den er ikke... 10 laps! Ingen bøl. Altså, min bil har allerede mistet det der. Ja, det kunne jeg se. Det er når man bøller. Da den fræsede sådan rundt ude på bi-banen. Frans! Det spænder lige rundt. Skarpsving! Skarpsving igen! Mig og Bimsy, vi er bare sister sisters her. Ja. Sister sisters. Jeg kommer til at boost. Ved man, du kører som en psykopat! Snakker du om? Ikke mig nu, din lille gæde. Hvem er det der så? Hvem er fucking gul? Gunn, ja. Boost. For helvede, Luffy. Oh my god.
Den kører jeg jo ikke. Altså det eneste, der er sket for mig i det her race, det er, at The Mission og Golden, de bare har pillet mig i røven. Det har vi. Hvad mener du, kønne? Du lige kommet? Nej, jeg mangler hele min bil nu. Ja, men altså, det var ikke med vilje, sorry. Om hvis vi lige skal i pitten, kønne. Ja, det er det. Og de bimser der etter. Jamen, jeg tog ikke bim, så jeg mangler hele min bil. Ja, han spændede ud, og så ramte jeg ham, og så mistede han hele karosser. Altså, jeg mangler min bagdæk, og jeg er stadig lidt til mål her. Hvordan ser din dæk ud, bimse? Der er høje lyde, sig. Jeg satte på din bim crasher. Må bare give en lille puff, så crasher han nok. 100? Jeg har aldrig hørt... Åh, jeg er den eneste, der har hund i fingrene. Ja, jeg har lidt. Og nu piper min også. Man skal ikke nogen bil! Nej, man! Jeg skulle bare overhale dig på et af de sving der, i stedet for at prøve at tage dem strækning. Man er bare bedre sådan.